Hvorfor bliver jeg ved med at sige sådan noget, Lars? Jeg ved, det er jo godt. Det er lidt underligt. Jamen, jeg fatter det, men... Ikke åndssvagt med de numre der, hvor tæt det ene tager en lyder på Claus og Solvante, eller sådan en eller anden, eller Bjørn er overhovedet ikke okay. Thank you.